Næs, først og fremmest, hvordan går det? Det går fint. Vi er ude at træne. Det er det, vi elsker. Så alt er godt. I laver et vildt, eller jeg ved ikke, om det er et vildt comeback. I laver i hvert fald et comeback i Horsens. Vi snakker om den der opadgående kurve, og på et eller andet tidspunkt ved vi jo godt, at det måske begynder at gå den vej, vi ikke ønsker, men I kommer jo vildt ud til anden halvleg. Hvad er det, der sker i den kamp? Jamen, det er jo ikke et vildt comeback. Altså, vi kommer bagud 1-0 efter halvandet minut, og det kan ske, og det kommer til at ske igen. Jamen, vi kommer vildt ud. Altså, Horsens bliver hjulpet lidt af deres tidlige mål. Vi bliver hjulpet lidt af vores tidlige mål. Men altså, planen var et eller andet sted den samme. Altså, mange af de rum. Altså, hvis du tager 1-0 den måde, eller 1-1, selvom det er et flot langskud. Men det rum, vi rammer der, det var det rum, vi gerne ville ramme i første halvleg også. De rum, vi rammer til 2 og 3-1, og det indledende før 3-1, hvor der er et langt angreb, hvor vi kommer igennem, før Kocho bryder bolden i et genpres. Det er egentlig præcis de samme rum, som vi gerne ville ramme i første halvleg, som vi også gjorde. Vi gjorde det bare lidt for langsomt, lidt for dårlig timing. Men det var ikke sådan, at vi radikalt ændrede taktisk i forhold til det, vi ville. Vi troede på den plan, vi havde lagt, og så eksekverede vi den egentlig bare en lille smule bedre på den i anden halvleg. Det vilde comeback, det er til gengæld kommet her i grundspillet, efter du kom til kamp 11 til 21, hvor I, ja, du har faktisk præsteret det dobbelte antal point per kamp. I lå med 1-20, hvis jeg ikke tager helt fejl, og du har lavet 2-45. Hvad er det, der er sket? Nej, men altså, hvad er det, der er sket? Altså, det er jo ikke nogen, generer ikke nogen ved at sige, at vi var jo ikke så godt sted, da vi lå og efter de første 10 kampe i Superligaen. Så for mig, der har det egentlig bare været, og det synes jeg, vi har været ærlige omkring, også selvom at der er mange, der har været kritisk over for det. Altså, vi har troet ekstremt meget på de spillere, der er her. Vi synes, der er et potentiale, som skulle forløses, og uanset om man er ung eller gammel. Altså, mange af de spillere, som er her i dag, som også var her i efterår, så det er dygtige fodboldspillere. Så vi har jo egentlig bare alle sammen, spillere og træner, sat en god ramme for, hvordan vi kan og skal præstere. Og nu ligger vi på det niveau, som vi gerne vil. Men det er også vigtigt at sige, altså, vi har spillet 11 kampe. Der er ikke nogen, der har vundet noget som helst endnu, men vi er selvfølgelig glade for, at det ligner, at vi har vendt skuden. Ja, fordi den kurs, I har taget, efter du kom til, den ser vel ret god ud for? Den er jo, som den skal være. Men nu møder vi godt hold igen på søndag, og på et eller andet tidspunkt, så kommer vi jo til at smide point 7-9-13. Det er jo sådan, det er. Men vi gør alt, hvad vi kan for at hele tiden blive 2% bedre i løbet af ugen på det spil, vi gerne vil udvikle på, i forhold til den adfærd, vi gerne vil have holdet, og den enkelte spiller skal have. Så vi gør alt, hvad vi kan for at lægge på. Ja, på søndag, der vinker I farvel til grundspillet, når I lige har været forbi Viborg. Det er det eneste hold, paradoksalt, du ikke har mødt endnu. Dem kender du ret godt. Ja, det er godt og godt. Altså, der er jo sket en del efterhånden det også, men jeg kender dem godt. Jeg kender flere af spillerne, som jeg havde fornøjelsen af at træne i halvandet år. Jeg var selvfølgelig også fulgt med. Altså, hvis der er et andet dansk hold, jeg gerne vil se spille, så er det Viborg, når man har et lille tilhørsforhold til dem. Så jeg har selvfølgelig fulgt med indgående, og føler, at jeg har et godt overblik over, hvad det er, de kan og ikke kan. Det bliver en topkamp i pakken? Ja, det er det. Det må man sige, det er jo nummer, desværre ikke nummer 1 mod nummer 2, men nummer 2 mod nummer 3. Topkamp mod et hold, som jeg personligt har stor respekt for. Jeg synes, der er nogle faser i deres spil, specielt deres tidlige opbygningsspil, hvor de har nogle rigtig spændende ting, så vi skal op på dupperne, hvis vi vil sætte os på kampen. Når den kamp er slut, så har du været stået i spidsen mod samtlige hold i ligaen. Hvad synes du, det er for en konkurrence, I har for tiden i Superligaen? Jamen, jeg synes, Superligaen bliver bedre og bedre. Jeg synes, der er mange lige kampe, og det er også derfor, at vi, selvom man er FC København, så skal vi bare, per dags dato, hvor vi er, have stor respekt for de modstandere, vi møder, fordi de kan alle sammen gøre ondt på os, fordi de er dygtige på hver deres måde, men også fordi, at hvis vi bare falder 5-10%, så er vi altså heller ikke bedre, end at så bliver det svært at vinde fodboldkamp. Men de hold, som vi troede måske skulle ligge op i toppen med jer, eller drille jer i forhold til mesterskab, selv Farum nu, er de ser ikke ud til at være på 100? Nej, jeg synes faktisk, de har set fine ud i Nordsjælland. Jeg synes, de spiller en rigtig god kamp i Silkeborg. Måske en bedre kamp, end vi gjorde i Silkeborg.
smider point i overtiden på en dårlig bane i Lyngby. Jeg synes måske, den kamp, hvor de hvad kan man sige, har været tættest på at smide point, det er faktisk den kamp, hvor de vinder mod OB, så jeg synes ikke, de er blevet... Altså, jeg synes stadigvæk, de ligner et godt fodboldhold. Jeg synes, Viborg er et godt fodboldhold. Brøndby ligner, de har fået sat noget godt i gang. Ove Røslers AGF er ekstremt stabile, så... og jeg kunne også sige flere hold. Jeg synes, Superligaen er kompetitiv, og jeg tror, det er meget sundt, at vi har god respekt for de modstandere, vi skal spille mod. Men jeg hentede 7 point på farven på 4 kampe. Det havde du vel ikke helt tur håb på? Jamen, igen, altså... det der med at hente point, altså det er klart, at vi ser jo selvfølgelig også de andre resultater i ligaen, men hvis... hvis de havde fortsat med at vinde og vinde og vinde, og vi havde lavet de samme point, som vi har gjort, og de samme præstationer, så havde jeg været lige så glad, fordi at det eneste, der betyder noget for mig, det er, at vi gør, hvad vi kan. Og nu er vi heldigvis i en situation, hvor vi er, som du selv siger, måske lidt tættere på, end vi havde regnet med, men det ændrer ikke på, at vi skal fortsætte der, hvor vi er, og udvikle på spillet, på spillerne, og på klubben. Det er sådan set det vigtigste. Og så efter søndag venter en landsholdspause, hvor du har Jelert og Mo afsted. Hvad tænker du om de udtalelser? Og forhåbentlig også flere spillere, eller jeg ved også andre spillere fra andre lande. Jamen, det er vi jo selvfølgelig glade for på deres vejen. Det er fordi, de har gjort det godt, og det skal de fortsætte med at gøre i de 14 dage for Danmark og de andre respektive lande, som vi har spillere med til. Og så skal de komme hjem og præstere for FC København igen. Og så lige her til sidst, det er obligatorisk omkring skadesituationen. Hvad kan du fortælle? Der er et par spillere eller tre, der ikke er her med i dag? Ja, altså Falk regner ikke med til Viborg, har fået et lille tilbagefald, ikke noget alvorligt, men der er en kamp på søndag, den er selvfølgelig vigtig, men der er også 11-15 kampe efter landsholdspausen, så hvad hedder det? Det Falk går ud, det er selvfølgelig ærgerligt, men så må Klem jo, altså spiller Klem den, altså, selvfølgelig, og det er jo heller ikke dårligt, må man sige. Og hvad hedder det? Kutulava og corner. Alt er fint med corneren. Han havde en rigtig, rigtig god træning i går, og den hårdeste træning, han har haft i lang tid. Fik mange sprintmeter i benene, så ham har vi egentlig sparet lidt på i dag. Han kommer ud igen i morgen og klar til søndag. Kutulava har vi også passet lidt på i dag. Har spillet nærmest med sådan kronisk smerte nu her i et lille stykke tid, så ham passer vi også lidt en lille smule på. Tak skal du have. I orden. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i sidste måned? Det var igen Unibet.